Velkommen til vor vidunderlige verden. Vi har netop set jorden blive skabt. Det sker for 4,5 milliarder år siden. Og hvad skal den så bruges til? Hvordan er livet opstået? Hvor kommer menneskene fra? Hvad er meningen med livet? Det vil jeg nu finde ud af ved hjælp af en blyant, mit tegnebord og en stak gode historiebøger. I begyndelsen er jorden helt øde og ubeboet. Men så for 3 milliarder år siden, så sker der noget. Det er selve livet, der opstår. Små bitte encellede organismer. De opdager straks, at meningen med livet er at formere sig. Nogle af encellerne lever af vand og sollys. Det er de første planter. Andre enceller lever af at spise planterne. Det er de første dyr. Nogle af dyrene gider ikke spise planter. De spiser andre dyr. Det er de første rovdyr. Encellerne begynder at arbejde sammen. De bliver til flercellede organismer. Flercellerne vokser og vokser. Og bliver til mange forskellige arter. Kampen for livet er hård. Og tvinger nogen til at forlade kamppladsen. På landjorden er det svært at bevæge sig. Det kræver nye egenskaber. Dyrene formerer sig ved at lægge æg. Stadig nye arter opstår. Men æggene er sårbare. Nogle dyr finder på at føde levende unger. Det er pattedyrene. Det er kæmpeøglerne. Dinosaurerne, der dominerer jorden. Pas nu på. En kæmpe meteorsten er på vej igennem verdensrummet. Det er en katastrofe. I årevis er jorden dækket af asker og røg, og livet er næsten udslettet. Men dog ikke helt. Nu er det pattedyrene, der overtager scenen. Nogle få dinosaurer har overlevet, men de, der har, er ikke ret store. Dinosaurerne lægger stadigvæk æg.
og prøver at beskytte dem. Men livet på landjorden er farligt. Dinosaurerne må udvikle nye egenskaber for at klare sig. De bliver til fugle. Også pattedyrene udvikler sig. Nogle er gode til at dræbe. Nogle er gode til at hoppe. Nogle er gode til at løbe. Og nogle er gode til at klatre. Men livet er ubarmhjertigt. Det er kun de stærkeste, der overlever. Aben opdager, at den bliver stærkere, når den forlænger sin arm med et redskab. Aben er begyndt at bruge sit hoved til at tænke med. Den er begyndt at bruge sin fantasi. Det er det første menneske. Det sker for 2,5 millioner år siden. Allerede 1 million år senere ligner de næsten moderne mennesker. Og menneskene bruger fantasien. De udvikler farlige våben. Og de opfinder lægekunsten. De opdager, hvordan man fremstiller ild, og bruger ilden og redskaberne til finere madlavning. Og de opfinder kærligheden. Menneskene lærer sig at arbejde sammen. På den måde skaffer menneskene sig både mad og en god hule at bo i. For 0,5 million år siden bliver det nødvendigt at have et godt sted at bo. Klimaet bliver koldere. Et kilometer tykt lag af sne og is dækker næsten den halve jordklode. Og det bliver liggende. Det er blevet istid. Så må fantasien atter tages i brug. Langs isens kant er der masser af jagtvildt. Men det er ikke altid lige let at fange.
Istidsjægerne er glade for deres jagtdyr. De maler hellige billeder af dem og tilbeder dem som naturens ånder. Og de hylder den store moder, fra hvem menneskelivet opstår. Naturens ånder er lunefulde. For 10.000 år siden bliver det igen varmere. Isen begynder at smelte. Havene stiger. Skovene breder sig. Der er ikke længere plads til storvildtet. Så det uddør. Menneskene må nu leve af fisk og småvildt. Det kan såmænd være meget godt. Men det er nu ikke helt som i de gode gamle dage. Ak nej, slet ikke som i de gode gamle dage. Menneskene begynder nu at spise græs, eller korn, som det også kaldes. Men der skal arbejdes hårdt, før kornene bliver til menneskeføde. Nogle af kornene ofrer som tak til naturens ånder. Og ånderne betaler godt tilbage. Menneskene er begyndt at bestemme over naturen. De jager dyrene ind i en fold. Ikke for at dræbe dem. Nej, de klipper hårene af dem og slipper dem løs igen, så de kan bruges en anden god gang. Af fårenes hår laves klæde, som kan bruges til smart tøj, både til damer og til herrer. Menneskene begynder nu at eje noget. De ejer huse, som de bygger af soltørrede mursten. Det bliver til hele små landsbyer. Og de ejer jord, som de tvinger dyrene til at hjælpe sig med at dyrke. Det er ejendomsretten, de har opfundet. Dyrene er ligeglade med, hvem der ejer dem. Men menneskene kan godt blive uenige om, hvem der ejer hvad. Så opfinder menneskene krigen. Når krigen først er begyndt, er den svær at standse. Nu er det ikke kun dyr, man vil eje. Menneskene vil også eje andre mennesker og gøre dem til slaver. Den, der er bedst til at eje noget, bedst til at føre krig, bliver hyldet som høvding. Han skal lede og beskytte folket i farens stund. Naturens ånder må være blevet vrede på menneskene. Så må høvdingen vise, hvad han dur til, og gøre ånderne glade igen. Ånderne, eller guderne, som de også kaldes, skal have gaver. Et får. En ko. En slave. Og hvis guderne bliver tilfredse, så hyldes høvdingen som ypperste præst. Folket kommer med gaver, som han lover at give videre til guderne.
Det er indkomstskatten, han har opfundet. Men hvis han ikke har bestukket guderne ordentligt, kan det hende, at nogen mener, at guderne kun bliver tilfredse, hvis man ofrer det allerdyrebareste, man har. Høvdingen. En så god idé må belønnes. Han, der fik den, bliver hyldet som den nye høvding. Ikke fordi han er den stærkeste, men fordi han er den snedigste. Det er politikeren, der er opstået. Politikere kan lide at have magt og regere og samle skatter ind. Og hvis folk ikke vil betale deres skat frivilligt, så ansætter politikeren en flok bøller til at hjælpe sig. Og deler udbyttet med dem. Det er den professionelle hær, han har opfundet. Med den kan han erobre fremmede byer og skabe sig et stort rige. For 5-6.000 år siden opstår de første kongeriger hernede i Mellemøsten. Kongerne beskytter deres byer med fæstningsmure, og de bygger enorme templer for at vise, at de er gode venner med guderne. Alt det koster dyrt, så der skal samles mange skatter. Og skatterne skal tælles op. 1, 2, 3, 4. Der er ikke fingre nok. Så bliver regnskaberne skrevet op på lertavler. Det er ensformigt arbejde, og man begynder at sjuske med tegningerne. Men det gør ikke noget. Og bare man ved, at det her tegn betyder får, så kan man læse, hvor mange skatter, der er kommet ind. Kongen tager en del til sig selv. Resten skal guderne have. Det er jo egentlig spild af gode skatter at forære dem til guderne. De kan jo ikke bruge dem til noget. Han får en idé. Kongen udnævner sig selv til Gud og lader sig tilbede. Hvis der er nogen, der ikke tror på, at kongen er en Gud, så skal præsterne nok overbevise dem. Kongen kan nu beholde alle skatterne selv. Nogle konger tror selv på, at de er guder. Det tror de andre konger ikke på, og så bliver der ballade. En gang imellem lykkes det en gudekonge at overvinde alle de andre, og lever så lykkeligt til sine dages ende. Men det varer aldrig længe. Nej, det er for meget, det her. Mord, krig og vold. Er der da slet ingen, der kan bruge deres fantasi til at tænke noget fornuftigt? Nå, vent nu lige lidt. Jo. Her for små 3.000 år siden dukker der noget op. Det foregår i Grækenland. Grækerne har ingen konge. Folket mødes og holder afstemninger om, hvem der skal være deres leder. Det er demokratiet, de har opfundet. Kvinder og slaver skal dog blive hjemme. Det er kun frie mænd, der har stemmeret. Og mændene forstår at nyde livet. De hylder skønheden og skaber kunst. De bygger teatre, hvor de spiller tragedier. Og komedier. Grækerne filosoferer meget over meningen med livet.
Men desværre kan de ikke blive enige om, hvad meningen med det hele er. En feltherre fra nabolandet Makedonien benytter chancen og overtager magten. Det er Alexander den Store. Han er vild med græsk kultur og sætter sig for med sværdet i hånd at udbrede den i hele verden. Det går strålende for Alexander, men han når ikke at erobre hele verden. Han bliver stukket af en lille myg, bliver syg af malaria og dør. Kun 32 år gammel. Men den græske kultur danner mode. I Italien indfører romerne deres egen form for demokrati. Her betaler man for at blive valgt. Også romerne bygger teatre, hvor de spiller tragedier og komedier. Og romerne filosoferer. Og de finder ud af, at meningen med livet er at herske. Romernes undersåtter må slide og slæbe for at betale skat til kejseren. For 2000 år siden hedder romerkejseren Augustus. Han vil vide, hvor mange skatteydere der er i hans rige. Folk skal gå til deres fødeby, hvor de skal tælles. Disse 2 skatteydere fra Palæstina finder nattely i en stald, mens de venter på at blive talt. Maria er gravid. Der er en lille ny skatteyder på vej. Hendes mand Josef er bekymret. Han er ikke far til barnet. Det er noget, der sætter fantasien i gang. Spørgsmålet er, hvem er så barnets far? Det er ikke mig, men måske får vi svaret næste gang i den anden del af vor vidunderlige verdens historie. Tak for i dag. Verden er blevet skabt. Livet er opstået.
og menneskene har skaffet sig en plads på jorden. Men livet på jorden er hårdt. Nogle få mennesker er rige og har magt. De tror, at de er guder og kan bestemme alt. Men langt de fleste er fattige og må finde sig i at arbejde hårdt for at betale skat til guderne. Og hvis der er nogen, der nægter, bliver de straffet og gjort til slaver. Men så bliver et lille nyt barn født. Og de kalder ham Jesus. Velkommen til anden del af vor vidunderlige verdenshistorie. Lad os se, hvad der står i de gamle bøger om denne Jesus. Jo, Jesus vokser op i det, der siden er kendt som det hellige land. Her er de fleste mennesker fattige. Det er Jesus også. Men han har en idé om, hvordan man bliver lykkelig, uden at være rig. Hør på mig. Alle og enhver kan få et evigt og lykkeligt liv. Du behøver hverken at være smuk eller rig. Du skal bare være god og kærlig mod alle andre mennesker. Også selvom de er onde mod dig. Du må ikke blive vred, men kærligt vende den anden kind til. Så vil Gud i himlen belønne dig. Når du er død, skal du på dommens dag stå op af din grav og modtage din belønning. Du skal stige op i Guds himmel. Hvor du skal leve lykkeligt sammen med dine kære i al evighed. Men hvis du er ond og kun tænker på at rage til dig, så vil Gud straffe dig. Og du skal brænde i helvede til evig tid. Ikke alle synes om den snak. Så de fortæller myndighederne, at Jesus er en farlig forbryder, der vil lave oprør og selv være Gud. Og så bliver Jesus henrettet. De fattige er kede af det. De tror, at Jesus Kristus var Guds egen søn, der var kommet ned på jorden for at frelse dem. De kalder sig kristne og drager ud i verden for at fortælle om deres kærlighed til Gud og hans søn Jesus. Det har kejseren i Romerriget ikke noget imod, så længe de bare også vil elske og tilbede ham som en Gud. Det nægter de kristne. Som straf bliver de serveret for kejserens kæledyr. Men de kristne går i døden uden frygt. De ved, at de bliver belønnet med et evigt liv hos Gud i himlen. Men det er også farligt at være gudekejser i Romerriget. I løbet af et par hundrede år bliver over 40 kejsere myrdet af konkurrenter, der selv vil være kejsere. Nu er der 3 på samme tid, der vil være kejser. En af dem får et drømmesyn. Han sejrer og bliver kejser. Konstantin den Store.
Som tak for hjælpen giver han de kristne lov til at være kristne. Før måtte de kristne altid vende den anden kind til. Men nu får de hjælp af romerne. Og så er det modstandernes tur til at vende kinderne til. Gud ved, hvad Jesus ville have sagt til den form for kristendom. I det hele taget bliver der brugt megen fantasi på det der med at komme i himlen. I Arabien opstår en ny religion. Islam. Tilhængerne kalder sig muslimer. Som god muslim skal du ikke vende den anden kind til. Tværtimod skal du forsvare dig mod folk, som ikke er muslimer. De kommer så i helvede, og du selv direkte i himlen. Det er noget, der giver kampmoral. Muslimerne erobrer store områder. Og deres leder, kalifen i Bagdad, bliver en alvorlig konkurrent til de kristnes leder, paven i Rom. De to har hver sin idé om, hvordan man skal opføre sig. De kristne må gerne drikke vin, for vin er symbol på Jesu Kristi blod. Muslimerne må ikke drikke vin. Til gengæld må kalifen have mange koner. Hvorimod paven slet ikke må have nogen. Pavens undersåtter må dog gerne gifte sig. Og få mange børn. For der er brug for mange mennesker til at arbejde og betale skatter til paven og til de mange konger og riddere, der regerer rundt om i Europa. En ridder må også gerne få en kone. Men først når han har vundet hende i ædel kappestrid. Eller hvis det ikke lykkes, så med smukke kærlighedssange. Paven har nok at spekulere på. Hans konkurrenter muslimerne har erobret det land, hvor kristendommen startede, det hellige land. Det skal tilbageerobres. Tapre riddere, tag over og smid muslimerne ud. Som belønning får I en plads i Guds himmel til evig tid. Ridderne tager på korstog. Det bliver en stor succes. Masser af både muslimer og kristne kommer i himlen. Klimaet i det hellige land er dog for skrapt for resten af de kristne. Så de tager hjem igen. Muslimerne har sejret. Man bliver sig selv angrebet. Af mongolerne. Et dristigt rytterfolk fra det fjerne Asien. Kalifen i Bagdad bliver angrebet. Mongolerne stormer videre mod Europa. De har et nyt og frygteligt våben med. Kanoner. Men kanonerne virker ikke altid, som de skal. Så gammeldags kastemaskiner kan stadigvæk bruges. Mongolerne har også noget andet med hjemmefra.
byllepest. En meget smittefarlig sygdom. Men også byllepesten kan bruges som våben. Det pestramte lig bliver smidt ud igen. Men for sent. Europæerne er allerede smittet. Mongolerne rider hjem. Men pesten er kommet for at blive og brede sig. Er det Gud, der har vred på menneskene? Eller skal jorden gå under? Folk bliver bange og straffer sig selv i håb om at formilde Gud. De håber på en plads i himlen. Paven er bekymret. Men finder på en bedre løsning. Kom til mig og køb en billet til himlen. Hvis du har penge, så skriver paven dig et såkaldt afladsbrev, som du blot skal vise til Gud, når du er død. Så kommer du ind i himlen. Handlen går strålende. Ingen vender tilbage med klager fra de døde. Men munken Martin Luther spekulerer. Hvad var det nu, Jesus sagde? Det er sværere for en rig mand at komme i himlen, end at få en kamel igennem et nåleøje. Så kan det ikke passe, at man kan købe en plads i himlen for penge. Martin Luther går til kamp mod paven. Som våben bruger han en gåsefjer og en helt ny opfindelse. Trykkerimaskinen. Mange mennesker kan nu læse, hvordan de er blevet snydt. Og melder sig ud af pavens katolske kirke. Som protest laver de deres egen protestantiske kirke. Hvor det er gratis at komme i himlen. Protestanterne synes, at paven skal aflevere de penge, som han har snydt sig til. Og så bliver der ballade. Luther er bekymret, men nu er det for sent at stoppe. Protestanter og katolikker mødes på slagmarken for at afgøre, hvem der er de bedste kristne. Al den krig og vold for at få en plads i himlen. Er der slet ikke noget ved at være hernede på jorden? Er der jo fantastisk mange muligheder, hvis man blot bruger fantasien. Jo. Det er der nogen, der gør her for små 500 år siden. De vil ud og se sig om, opdage nye lande og vinde rigdom og ære. De tager til Indien. Men Indien er allerede opdaget af inderne. Inderne lærer europæerne, hvordan man opfører sig høfligt. Det får de også brug for i det fjerne østen. Men i Amerika går det bedre. Indianerne har aldrig før set en hest. Og tror, at en mand, der rider på sådan en, er en gud, og derfor skal behandles høfligt. Europæerne derimod opfører sig ikke høfligt. De stjæler indianernes guld, men skaffer dem til gengæld en plads i den kristne himmel ved at døbe dem, inden de slår dem ihjel. Resten af indianerne tager en grusom hævn.
De lærer europæerne en ny, dødsensfarlig vane. At ryge tobak. Og så går det hjemad. Tungt lastet med guld. Og med tobak. I Europa bliver det moderne blandt almindelige mennesker at ryge tobak. Kongerne bryder sig ikke om den slags. De nøjes med guld. De får igen storhedsvanvid, kalder sig enevældige og vil behandles som guder. Den største ære for selv den fineste hofmand i Frankrig er at få lov til at tømme kongens natpotte. Det bliver for meget for nogle af kongens undersåtter, så de tager fra Europa til de nyopdagede lande i Amerika for at få fred. Der skal arbejdes hårdt for at overleve. Det er noget, der giver muskler. Nybyggerne får selvtillid og nægter at betale skat til Europa. Nu vil nybyggerne selv bestemme. De kalder deres land USA Amerikas Forenede Stater. I USA skal alle være lige og frie. Derfor indfører de demokrati. Det vil sige, at alle skal være med til at bestemme. Alle, undtagen slaverne. Men da slaverne er sorte i huden, kan man let se, hvem der er lige og frie, og hvem der er slaver i det nye demokrati. Det er ellers ved at gå imod det der med at holde folk som slaver. Drømmen om frihed breder sig. Den menneskelige fantasi har nemlig opfundet en mekanisk slave. Dampmaskinen. Den kan drive fabrikker fyldt med andre maskiner, der kan lave varer i lyntempo. Og dampmaskinerne kan transportere varerne rundt i verden. Så de kan sælges, og der kan tjenes penge. Men hver har nu frihed til at tjene mange penge, hvis man er dygtig nok. Mange fattige bønder bliver fristet af drømmen om rigdom. De tager til byen og får arbejde i fabrikkerne. Men det er kun de færreste, der bliver rige. Konger og kejsere må finde sig i, at de nyrige indfører demokrati i mange lande. Kvinder og fattige arbejdere har dog ikke noget at skulle have sagt. Det er kun rige mænd, der har stemmeret. En enkelt kejser, Wilhelm af Tyskland, vil dog ikke høre på snak om demokrati. Men al den nyopfundne teknik kan han godt bruge. Han inviterer de andre lande til at afholde den første verdenskrig. Det sætter gang i menneskenes fantasi. Mange nye våben opfindes, og der bliver rig lejlighed til at afprøve. Kejser Wilhelm taber krigen og må forlade Tyskland. Der indføres demokrati. Nu får også kvinder og fattigfolk stemmeret.
I Tyskland stemmer de på en nydelig lille mand. Adolf Hitler. Han vil have hævn for den tabte krig og begynder den anden verdenskrig. Endnu mere fantastiske våben opfindes. Men Hitler kan ikke følge med. Amerikanerne opfinder det hidtil frygteligste våben. Atombomben. Og så er krigen slut for denne gang. Pyha, hele tiden krig og vold. Sker der aldrig noget godt? Nu sker der noget, som jeg synes er helt fantastisk. Et lille nyt barn bliver født. Er han ikke sød? Det er simpelthen mig selv. Og i den verden, hvor jeg vokser op, lykkes endelig den gamle drøm. At skaffe menneskene en plads i himlen. I 1969 erobres månen. Der er nu ikke meget at hente på månen, men der er en fantastisk udsigt. Manden i månen kan tage et glimrende billede af den mest vidunderlige planet i hele verden. Millioner af mennesker har levet og er døde her. Og der er andre millioner i fuld gang med at leve livet netop nu. Nogle er rige, mange er fattige. Nogle kan selv bestemme over deres liv, mens andre må finde sig i undertrykkelse. Nogle må gå på slankekur, mens andre sulter. Fred og retfærdighed bliver der næppe, så længe menneskene bor der. På den anden side, hvis nu alle mennesker valgte mig til konge, så kunne jeg bestemme, at krig og nød og elendighed skulle være forbudt. Og at alle mennesker skulle leve lykkeligt til deres dages ende. Og de skulle se den her tegnefilm hver søndag. Og de skulle holde op med at lade deres hunde lave pølser på fortovet. Og alle racister skulle holde deres kæft, især de, der er rødhårede. Og privatbilerne skal over i venstre side af vejen. Og alle skal være lykkelige i hvert fald 2/3 af tiden. Og de skal ringe til deres gamle mor hver dag. Og det skal være forbudt at have hentehår i blæsevejr. Og ingen må få børn, hvis de aldrig selv har prøvet at være børn. Og hvalerne skal have lov til at svømme frit rundt i regnskoven.